fucking legacy. Legacy, elevate with your memory over me. That's a real fucking legacy to leave. The burgundy on my t-shirt when you splashed your wine into me, and how the blood rushed into my cheeks so scarlet. It was my When I saw my collar, one more rest that grew between telephones, the lips that used to call home so scarlet. It was my wrong. It was my wrong. It was my wrong.
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees will fall too weak. Stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew. All the things you say, they were never true. And the games you play, you would always win. But I said I am the rain, watch it pour as I touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name. Your name. When I lay with you, I could stay there, close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing is better. 'Cause there's a side to you that I never knew. All the things you say, they were never true. And the games you play, you would always win. But I said I am the rain, watch it pour as I touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name. Your name. I said I am the rain, and the girls in your face. Always felt something like, 'cause I knew that was the last time. Sometimes I'm weak, I'm by the door. That what you gone must be waiting for. Even now already over, I can't help myself from looking for it. I said I am the rain, watch it pour as I touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name. Your Når det er vi danser, hvor er det, vi tager musikken hen? Hvordan er det, vi bruger musikken? Yes. Lige præcis, vi tager musikken ind i kroppen, og hvad er det så, vi gør med musik? Hvad er det, musikken gør med vores krop? Yes. Den får jeg til at danse, og det er så sagt. Begge dele siger det fuldstændig rigtigt, for jeg til at føle det i gang med dansen. Ja. Lige præcis, Nick. Det er så godt. Hvis musikken går langsomt, så mærker man den langsomme puls og ser, hvad det gør. Man tænker, man gør ikke sådan, nu skal jeg gøre noget som nej, jeg synes, det er fedt ud, så synes jeg, det ser fedt ud, jeg gør sådan her. Og jeg måske bevæger mig og laver sådan en lille her ting. Men det er musikken, der fører jer. Og hvorfor er det, at det er vigtigt? At det er musikken, ja. Ellers kommer det til at se ud som noget, vi gerne vil være, så vi putter ud på vores krop. Og hvad er det, vi skal huske hver eneste morgen, vi står op og siger til os selv? Enten sige det med stemmer, eller sige det til dig selv inde i hovedet. Yes, perfekt, så når jeg skal sammen med mig, og tænke, hvor meget jeg gerne vil lide sådan en. Så jeg det er nogensinde lykkes for mig. For det første kunne jeg være sådan en mormor. Og for det andet, så vil det være sådan, at jeg kan ikke. Så jeg kan lige så godt kigge mig ind i spejlet og sige, jeg er perfekt, som vi er. Både når hvad? Emil? Både når man er sur og
og trist, og når man er glad og lykkelig og irriteret. Når man har haft en dag, hvor man har været et røvhul over for nogle andre mennesker. Det er det bare, der gør, at vi er mennesker. Og når vi har haft dage, hvor vi har haft det mega fedt og bare har været skide gode, så er det også okay. Fordi det er det, som skaber hvad? Både og. Hvad er det, det gør? Ja. Det gør de hele mennesker, lige præcis. Og det er pisse vigtigt at være, fordi ellers går vi kun rundt og går glade. Altså, vi går kun rundt og går. Vi er det hele. Alright? De er mega kloge. Det er så fedt. Om lidt, så er der nogen, der får et skriftstår. Hvad er det, man skal huske, når man har det her stof? Her. Yes, Victoria. Hvis man sætter det ned på gulvet og træder på det, så kan man at glat til is, og så kan man så det skal man passe på med. Så så når jeg bevæger mig rundt med mit stofstykke her, og mærker musikken fra mit hjerte, og det fører mig herover, så finder jeg en følelsesforstil lige her. Og hvad sker der så? Jeg står frosset fast her. Det er simpelthen min pris for at være en smukkeskulptur i hele universet. Det er ikke røre mig, hvis verden. Så kommer for eksempel, det kunne være, at det var Victoria, der kommer med. Så du kommer og tager den her. Nu er det godt. Ellers så drikker du godt fast i den. Og hvad gør min krop så? Går den rundt direkte og siger, jeg er ikke dul, mand, nu er jeg med musik. Ellers gør noget andet. Ja, det er. Selv mig. Tæller til 8. Og så mærker jeg i min krop. Hvad sker der? Jeg bevæger mig i min struktur, som er det andet sted. Alright. Ja. Der. Der. Og der. Godt. Så dem, der har stoppet, de starter lige med at rejse op. Og får kontrol over, at vi andre rejser os op. Trækker meget helt på maven. Og hvis man møder stopningen her på sin vej, så kan det være bundt af en kultur, så kan man få det. Alright, så vi tager lige på dig. Super, mega fedt. Yes. 5, 6, 7, og værsgo. Og du skal kunne bruge hele gulvet, det kan komme helt herop, 4 drenge.
Det her, nu ved jeg godt, at så er der ikke sådan lidt loft. Hvis man kommer herud også og stå, fordi så har I lidt mere plads, så man skal bruge hele gulvet og hele jeres bevægelse. Dem er vi ikke. Vi skal lige have et enkelt ting mere, fordi hvad er det, vi gør, når vi har de her masker? Hvad er det, maskerne gør? Yes. Man skal kigge, som om at det var en anden person. Og hvad så? Altså er det, at for eksempel hvis man er sådan sur, så skal man sådan lave en sur ansigt. Og hvis man er glad, så skal man lave noget glad. Lige præcis. Så hvis nu jeg har fået en maske, jeg kan mærke, at den er mega sur. Så den der følelse af, at der er en, der er sur, der glor på en, det er rigtig ubehageligt. Så man, hvad gør det ved kroppen, at det er en stor maske, der kigger på en? Det kan også være en, der gør det. Så bare mega sød og helt vildt kær. Men hvad gør det ved min krop? Hvad sker der så, hvis jeg vender masken om? Selma. Så er det en følelse, at det bliver sådan andet. Så er det en følelse, jeg sender ud. Det kan være, at jeg har været skide sur i dag, og skal ud og være idiot over for mine børn. Så kan jeg sige sådan, og ved du, så kommer jeg ind og redder mig fra den følelse, for den er ikke rar at være i. Boom. Så er der ikke, som tager masken væk fra mig. Så hvis jeg står her, så kan jeg også sige, det er federe at sige sådan, ja, sender ikke noget glæde ud her. Hey, det var fedt, det var en fed dag, fordi jeg var sammen med jer. Hvad sker der så, hvis du Nelly skal få mig ud af den, Lili skal få mig ud af den her følelse her, eller skal tage den, så kommer du hen til mig. Du har så masken. Så står jeg igen, tæller så, og bevæger sig videre. På ryk med herude, så vi også bruger gulvet herover. For når vi skal ud og optræde, så kommer vi også til at være tæt på publikum. Så der er nogen, som er helt derovre, nogen, der er helt herovre. Bare tag gulvet, ligesom jeg gør til træning, og I er mega gode. Godt. 2 minutter med den her. Så samler vi maskerne sammen. Så skal vi lige ind og sidde i rundt. Der er 2 eller 1. Der var alright, er I klar? Godt. Så træk lige vejret ind igennem næsen. Og pust ud igennem munden. Og træk vejret igennem næsen. Og pust ud igennem munden. Og fokus. Og 5, 6, 7, og Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales. Regarde l'océan. Og hvis vi tager maskerne og slås, der ligger herovre i hjørnet. Og I kommer ind og sætter en stor rundkreds. Og vi sætter jer ned i en stor... lad os stille op en stor rundkreds, så vi har sådan en. Lige meget fra jer. Ja. Og I kan også brække om tiden går mega stærkt, for den er 2 minutter, til vi er færdige. Og du stiller dig helt i bunden. Ja, kom, Viola. Og så er vi færdige. Ja. Ja. Og nu? Okay, jeg sender lige en videre her, vi starter herovre. Hjælper hinanden, vi passer på hinanden, og vi gør det bedste vi kan. Wow, danser! Super, og I må gerne sætte jer ned, så siger jeg lige et par ord, og så er klokken nemlig blevet 5, fordi I skal godt nok.
Eller har jeg ret? Ja, det har jeg. Super. Godt. Super godt klaret. Først og fremmest kæmpe brug til alt sammen. Fedt, at I laver opbakning omkring de her ting, som vi gør og øver os til, når der er publikum på. Men også det der med, at vi gør noget sammen på tværs af holdene. Og tak til alle jer, der er kommet og kigget. Og tusind tak, fordi I har været med til at lave de her børn. Det er jo fedt. Det er dejligt. Lav nogle flere, det siger jeg hver gang. Jeg vil kun opfordre jer til det, fordi verden bliver et bedre sted at være. Det I har oplevet i dag, det er den måde, vi arbejder på i Dansekompagniet. Det er rigtig meget det her med, hvordan vi arbejder i dansen, hvordan vi arbejder i musikken, og det der med, hvordan er vi i verden i forhold til hinanden og os selv. Vi laver selvfølgelig også koreografi og laver forestilling, som vores forestilling i år har premiere den 15. marts. Og der laver vi mere end færdig koreograferet. Men man kan sige, at det vigtige for mig som leder af Dansekompagniet er det der med udgangspunkt i improvisationer, og det er de her ting, hvor man arbejder med, at man mærker musikken og bevæger sig efter den. På den måde, så kan du ikke fejle på nogen måde, fordi den måde, du gør det på, er den rigtige, den historie, som du fortæller, det er den rigtige, det er Noras fortælling, du kan ikke fejle det, fordi den, det er perfekt. Og sådan er det hele vejen rundt, for at have en forståelse af det der med, at vi er okay, sådan som vi er. Der er sindssygt meget konkurrence, der er karakterer, der er meget snak om politisk i forhold til det der med børn og unge, som er i krise. Og jeg har nogle gange så lidt på det her. I reagerer. Vores børn, jeres børn, I reagerer fuldstændig sundt og naturligt på et samfund. Vi gør dem opmærksom på, at der nu ikke længere er personale. Biblioteket overgår nu til selvbetjening. Ja, vi går til selvbetjening. Okay, tak. En sund og naturlig reaktion på noget, som er vanvittigt. Så derfor så er det bare sådan, prøv her, I er stærke. Og I gode, det skal nok gå alt sammen. Og vi i vores generation skal blive bedre til at sige, det tror jeg på, at vi skal blive bedre til at sige, I skal fandme nok klare det. Fordi det skal det. Jeg er 100.000% overbevist om, at det skal nok gå alt sammen. Og det I mærker er det rigtige. Og der er meget at være bange for. Og der er meget at være ked af. Men det er en del af livet, og vi klarer det. Og jeg forældre klarer det, og jeg bedsteforældre klarer det. Alright? Hvis I har nogle spørgsmål, hvis I har noget på hjertet, så må I gerne spørge. Hvis I gerne vil spørge ungerne om et eller andet, så kan I bare gøre det nu. Og hvis jeg sådan tænker, vi vil gerne hjem, fordi der er isugestress lige om lidt, og det kører afsted, så gør I bare det. Der er noget med, at der ville være noget sodavand et eller andet sted, og der don't know where, men det skal jeg nok finde ud af. Jeg ved ikke, hvor Ole? Jeg er ikke Ole, men jeg kan godt sige, hvor det er. Ej, du er... Ja, tak. Det er Ole, jeg har tøj. Det er I husker, hvad jeg læste dig. Så giv dem en stor hånd, og tak for jer. Leila, husk mig.